Der gik starten, og det var altså med store problemer for Robin Laser allerede inden start. En god start for den indvendige nummer 1, Remember CM, udvendig på vej mod føring 2, Rusty Dust. Rolig indledning af 12, Rebecca Lamarck, der er placeret bagerst i feltet, men det er 2 Rusty Dust, der er i føring. Nærmest fuldt indvendig af nummer 1, Remember CN. Så kommer 4 Ratata frem. Vi har fået diskvalificeret nummer 11, Robin Laser. 4 Ratata frem som første hest i anden spor, og så er det spørgsmål, om Bjørn Jørgensen gerne vil ned der, men der kom Jeppe Juhl frem med nummer 1, Remember CN. 500 meter afviklet af opdrætningsløbet, det er sket på 15,5 med 2 Rusty Dust i føring. Udvendigt 4 Ratata, indvendigt nummer 1, Remember CM. Anden på udvendigt til nummer 5, Red Bull. I tredje på udvendigt nummer 10, Randiborg, indvendigt 3 Rebus. I fjerde på udvendigt nummer 7, Rolex Boy, ved inderbanen 6, Rockmama. Så har vi i femte par udvendigt siddende nummer 8, Rainbow Flex, der bag sig har 12, Rebecca Lamarck. Og det er altså kun Robin Laser, der får sig et træningsarbejde nede bagerst efter feltet, der er væk fra det løb. Op mod de første 1000 meter med favoritten i føring 2, Rusty Dust. Den har åbnet på 17,6 de første 1000 meter. Og ud på sidste omgang har den fortsat 4 Ratata udvendigt. I tredje spor angriber for bagfeltet nummer 12, Rebecca Lamarck. Men det er 2 Rusty Dust, udvendigt 4 Ratata. Galop noterer vi for 6 Rockmama. Men foran 2 Rusty Dust, der fortsætter i føring. Udvendigt 4 Ratata, der ser stærk ud fortsat. Indvendigt 1 Remember CM. Udvendigt 5 Red Bull. Indvendigt Rebus. Udvendigt 10 Randiborg. Nede i feltet indvendigt har vi 9 Rememberborg. Galop ind mod svinget med 560 meter tilbage. Noteret vi for 7 Rolex Boy. Det er 2 Rusty Dust, der har kontrollen i øjeblikket. Udvendigt 4 Ratata, der heller ikke ser helt slået ud endnu. I tredje spor kommer der en super overraskelse i form af nummer 10 Randiborg. 5 Red Bull har ikke det store sparet så ud til indvendigt 1 Remember CM. Også 3 Rebus er ved at komme ud til angreb. Der er en 3-4-5 hest i øjeblikket med overtag til det øvrige. Men det er 2 Rusty Dust i føring fortsat. Ratata har ikke givet sig. Nu kommer 10 Randiborg ud. Tredje spor afslutter ganske godt. 2 Rusty Dust. Så kommer 10 Randiborg og forsøger. Men er det ikke Thomas Urberg, der er fuldstændig kontrol på det løb. Det er nummer 2 Rusty Dust, der vinder for Thomas Urberg. Foran nummer 10 Randiborg og nummer 1 Remember CN. Ja, den var bare bedst. Nummer 2 Rusty Dust. Thomas Urberg kaldte lidt på den. Og i underkanten af 12 de sidste 500 meter, så vinder den altså løbet nummer 2 Rusty Dust. Indfrier spillernes forventninger og vinder altså uden de store problemer. Urberg kunne kigge langt efter konkurrenterne, hvor nummer 10 Randiborg gjorde det fremragende på løbets anden plads. Og så jeg vel som tredje hest indvendigt nummer 1 Remember CN. Ja, lad os lige se det igen her. Rigtig, rigtig god præstation. Leverer den Rusty Dust. Indvendigt med fuld kontrol. Udebane god afslutning for nummer 10 Randiborg, som Morten Friis kørte et helt igennem perfekt løb med. Fandt tredje på udvendigt, forbedrer sig fremad mod afslutningen. Og lad os følge kampen om tredjepladsen. Indvendigt har vi 1 Remember CM, midt i banen 4 Ratata, udvendigt 3 Rebus. Og det bliver vel i den rækkefølge, at de tager sig af de sidste placeringer. Ja, jeg står hernede sammen med en masse glade ejere, der på deres t-shirts er stående Rusty Dust. Og lad os starte med at sige skål og tillykke med sejren. Ja, tack så mycket. Hvor mange er I om hesten her? Vi är 7 andelar med Thomas Malmqvist, tränaren själv. Og Thomas Malmqvist, han har vundet mange danske storløb, og nu har han vundet endnu et. Ja, stallet är i toppform också, så att igår var han på V75 och det är bara till att gratulera. Og inde i Solkien og inde i vindercirklen her kommer Thomas Urberg, som vi kender her. Og publikum, skal vi ikke give en rigtig stor hånd til Thomas Urberg og Thomas Malmqvist? Danmarks ældste klassiske løb. Thomas, siden 1896 har det her løb været kørt. Det er det ældste klassiske løb i Danmark. Ja, det är väldigt roligt att få vinna det också. Du har vundet derbyt tidligere, og nu har du også vundet opdrætningsløbet. Ja, det här blir kriteriet och uppföljningslöpningen, så att ja, det är jättekul naturligtvis och extra roligt med en så fantastiskt fin häst. Hvad var din fornemmelse under løbet? Nej, han öppnade bra och när vi fick ledningen så kändes det väldigt bra hela vägen och det var ganska bra tempo på, så det kändes bra och han var gott på betet sista sväng, så jag var optimist hela vägen.
Så du, at Preben Kjærsgaards hest var væk direkte? Jag såg att den var inte med i fältet i alla fall, det såg jag. Hvilken fornemmelse havde du ned langs opløbet? Nej, han stack undan och sen gjorde han som han brukar, att han väntade lite grann på de andra. Men jag höll igång han och smackade lite på han och han höll farten på ett bra sätt.